Goddag, det er advokat Arnold. Tak, jeg behøver. Ja, det er godt. Ja, det lyder som en meget bekendt stemme, det der. Har de brug for, at jeg behandler deres sag her? Goddag, goddag. Er det helt fra mig? Den er for fucking med, at de fucking idioter. Du snakker med en. Okay, I er en hel, er I en hel gruppe, der har brug for advokathjælp, eller hvordan er det? Ja, vi skal bruge et advokat, og jeg fik det, at du var byens bedste advokat. Byens bedste advokat, det må man påstå, ja. Jeg prøver lige at se, om jeg kan få kontakt til min, advokatassistent, og så må I fortælle mig, hvad jeg skal troppe op. Eller vil I troppe op på mit kontor, måske? Jeg tror, det er bedst, du kommer ned til os, måske, fordi at... Jeg er jo på arbejde. I kan jo bare troppe op på, kontoret der, og så kan vi tage snakken. Skal vi gøre det? Det er der, jeg har alle kuglepindene og papiret, og... Jeg sender jer en GPS-lokation, ikke også? Jeg tror bare, vi er glade for, at du kommer til os, du ved. Okay. Jeg er handicap. Ja, det må jeg forstå. Det er jo en service, jeg yder, men det tager vi selvfølgelig ekstra betaling for. Det håber jeg, det er forståeligt. Du skal nok få nogle penge, Ejda. Jeg har masser af penge. Jamen, det er naturligvis. Det er advokat. Der er brug for advokater i den by her. Og I har ringet til den bedste, så I må sende GPS og komme med det samme. Det er i orden, vi ses, Ejda. Det er godt. Ja, det er godt. Hej. Ejda is going to get fucked now. Chat, det I er vidne til nu, det er et vanvittigt RP-scenarie, der er ved at udspille sig. Der er mange, mange, mange historier at fortælle i forhold til, hvad Ejner har gjort ved de forskellige personer. Ali, han har heller ikke været sød over for Ejner, men Ejner har ganske rigtigt forsøgt at få ham fyret fra Burger Shot, da de har arbejdet der sammen, samtidig med, at Ejner faktisk nok også har... ydet ret meget vold imod Ali. Så er der Ølfe. Ja, Ejner, han har character-killet Ølfe en gang. Troede jeg. Nu, det er en anden server, vi spiller på nu, så... Men Ejner, han slog Ølfe ihjel, og jeg kan ikke lige helt huske, hvorfor. Det var vist noget svigt. Nogle ting, der ikke helt var i orden. Og vi slog Ølfe ihjel. Troede Ejner. Men Ølfe eksisterer stadigvæk. Og lever. Det ved Ejner ikke. Det her, det bliver jo virkelig, virkelig spændende. Goddag, de herre og damer, hvis der skulle være sådan nogle dage. Hvem er det, der ringer? Snak med vores chef. Ja, chef. Ja, naturligvis. Ja, det er noget af et skummelt sted, vi er i her, hva'? Hvad drejer det så om, der? Ja. Vi skal snakke med boss. Okay, ja. Er det dig, der er det, de kalder for boss, der? Hej, Ejda. Goddag. Ejner. Ja, det er det, jeg hedder. Ejda, jeg tror, vi tog os drikke sammen før. Det tror jeg også, vi har. De virker meget bekendt, der. Ja, okay. Kan du huske mig, Ejda? Ja, det kan jeg godt. Kan du huske, hvad fuck du gjorde med mig, mand? Kan du undskylde ikke, mand? Jamen, det var dengang på Burger Shot dag, og nu arbejder vi ikke der længere. Jeg har også opsagt, og man kan sige, at de var jo ikke ligefrem fremragende til at lave burger i, er med, at de var lidt allergiske over for svinekød, som man siger. Ikke også det? Og det er jo, hvad det er. Det kan du ikke gøre for det. Fucking shit dernede, mand. Det kræver en forklaring, Ulf. Hvordan? Kalle kom og hentede mig, efter I havde været nede og prøve at ordne mig. Det er flere år siden! Ja, det har også taget mange års genoptræning at komme tilbage. Få ham indenfor. Vi tager lidt fred. Det forstår jeg ikke. Væk. Jeg stod der ihjel! Du må ramme bedre næste gang. Ja, jeg skal nok. Ja. Skyt dig, Ejda. Ja. Ja, jeg gør, hvad I siger. Er der flere mennesker her, der har problemer med dig? Det er flere lige frem. Der er ikke plads til tykke mennesker op i den show, for du kan sidde der, ved. Skålet. Ja, naturligvis. Okay. Ejda. Du kan bare spytte ud af virkeheden.
Ja, jeg gør så. Jeg hedder fucking Ali, mand. Sig mit fucking navn ordentligt, mand. Kom. Okay, Ali. Ja, jeg fik dig smidt ud. De gjorde et frygteligt stykke arbejde. Godt. Rigtig stykke arbejde, men jeg gør fucking alt okay, for, ja, jeg skulle lige have brillerne af. Undskyld. Ej, da, mand. Jamen, Ali. Jeg er med at få min fucking familie til Amerika, mand. For helt op på Shumanien. Og så kan du godt fucking hjælpe mig, mand. Det må jeg jo så beklage. Det er jo... Hvor lang tid er det siden nu? Jeg beklager det. Hvad skal jeg sige? Undskyld. Det var... Vi kom ikke så godt ind på hinanden, og det var et problematisk forhold, vi havde kollegialt. Altså, hvad skal jeg... Problematisk, mand. Jeg gjorde fucking alt, mand. Jeg gjorde ikke et fucking godt stykke arbejde, eller hvad, mand? Så jeg ikke fucking rødt med svinekød af det, der du fucking gerne vil have, mand. Ali, jeg var chef. De gjorde et frygteligt stykke arbejde i mine øjne, og det er jo derfor, jeg opførte mig, som jeg gjorde. Ej da? Ja. Du er også lidt let i fad. Hvad mener de med det? Kender du, nu er vi altså også lidt hårde, synes jeg. Bjarke, hold kæft. Hold kæft, Bjarke. Og jeg er en rigtig god far for min søn. Kender du Frode? Han er advokat, assistent og rigtig, rigtig god i faget. Og det er der ikke nogen, der kan tage fra ham. Er du ikke der set Frode? Han har ringet til mig for ikke så langt. Og han er uerbygelig nu. Går en sjovere. Hvad mener I med, at jeg har set Frode? Har I kidnappet ham? Orange! Så vidt jeg ved, at jeg Frode med mig. Frode med dig? Nej, det tror jeg ikke, Halal. Jeg mener, Ali. Ja, det tror jeg ikke. Oppe i telefonen. Frode, han har fuldtidsarbejde bag et skrivebord nu. Han har ikke tid til at gå og lave det her løjer her. Hvorfor tager du telefonen op, Anna? Okay, ja. Hvem er det der bare ikke rundt? Hvem er det? Vil du med dig, Anna? Sig med dig, Anna. Sig med dig. Kom nu, Anna. Hvad i alverden er det Frode, der står i baggrunden? Det er der med os, Anna. Det er det nemlig. Han har sgu forrådt dig, Anna. Blød en del af jer? Ved du, hvad den hedder? Lad mig ringe til Lille Skarsknægt. Du fucking lægger den telefon, Anna. Okay. Ja. Hvad laver han her? Har I hjernevasket ham? Han er del af klubben, er det ikke det, Shibat? I har hjernevasket ham, har I? Han er en del! Han er jo en del af familien! Fuck, når du er 30 for livet! Du er 30 for livet, mand! I gang, dem der ikke ved, at vi har mulighed! Er 30 for livet? Det er den største fucking band i byen, mand! I alverden! De herre damer, prøv at høre. Hvad end I har gjort ved min søn? Lad os snakke om det! Prøv at høre, jeg vil blot have min søn tilbage! Jeg vil have min søn tilbage! Så vidt jeg ved, Ejda, har du fucking stukket mig i ryggen, mand? Du stak mig i fucking ryggen, mand. Du fik mig smidt ud af Amerika. Ja, det gjorde jeg. Hvad skete der sidste gang, vi to fucking snakkede sammen, mand? Ja. Kan du huske det der piu-piu? Ja, det kan jeg godt. Jeg troede, vi to blev fucking ved dig, mand. Det var vi i starten af, lige indtil at vi ikke var længere. Og det må jeg beklage, men de var nok bare ikke et match for den virksomhed der. Og det kunne jeg have formidlet, bedre som butikschef. Det kunne jeg. Ja, det er fucking her dernede, men du ser dumme. Okay, jeg kan også sige, at du sveder at have dem op, mand. Ja, prøv at høre. Vi kan løse det her på en måde. Vi må snakke om det. Jeg skal blot have Frode igen der og Mulle. Du får sgu ikke Mulle igen, Ejner. Hold da for fuck, er det ikke Mulle, Ben? Mulle? Mulle, han er Janne også. Forsky ikke Mulle igen. Jeg tror faktisk, du skylder to personer. Once you go black, you never go back. I gør det ikke, det man siger? Jo. Okay. Du skylder to personer. Så nu hedder han Mulle. I også stjålet hans identitet nu, kan jeg se. Der er ikke nogen, der kommer her. Det er ligesom, at han lever et ufrivilligt, frivilligt celibat. Det kan han jo ikke gøre noget ved. Jeg skal være ærlig og indrømme, jeg har altid en plan, men lige nu, da jeg skulle mæste op i et hjørne. Det her er du egentlig. Ja, hvad vil I have? Altså, et års gratis rådgivning af en advokat, eller hvad? Ej, vi kan ikke bruge det fucking advokat, ikke noget. Okay. Du står og skylder mig. Vi står også to personer her, som du skylder fucking alt. Alt? Hvad var det, du gjorde med mig, mand? Jeg tog alt. Kan jeg fucking være i Amerika? Nej. Hvad sker der, hvis jeg tager til Amerika, mand? Jeg bliver fucking anholdt, mand. Ja, de tog dit visa. Det gjorde de. Og hvad prøvede du at tage for mig, Ejner? Hvad prøvede du at tage for fucking ham? Hvad? Du skulle have været død, Øffe. Du skulle have været død. Det skulle jeg. Men jeg lærte jo lidt om det. Du svigtede mig! Jeg svigtede dig. Du svigtede mig! Nej. Vi havde alle sammen brug for en pause en gang imellem. Og hvad så? Så vil I sætte mig på pause nu, eller hvad? Jeg nåede ikke at stå der ihjel sidste gang. Ali, skal vi lige hjem? Ali. Hold. Stop. Mig, det kan lige lorte for. Men Ejder... Der må være et eller andet, vi kan gøre. Jeg vil have noget. Jeg ved ikke, hvor fuck det skal være, men Ejder... Jeg ved ikke, om på politiets side, så men jeg vil lade dig fucking gå. Prøv at se, har du rigget efter dem nu, eller hvad? Nej, jeg har ikke rigget til nogen. Skal vi bare give nogle tæsk? Det lover jeg. Jeg skal lige sige noget til Ejder her, ikke? Jeg må være for hele min familie til show, eller til Amerika. Ja. Hvad fuck, man? Altså, fandt lige det, du... Jeg røvede Amerika, da de endte for visum. Jamen, jeg ved det. Jeg kunne have boet i Amerika med hele min fucking familie, men hvor er de henne nu, man? De er fucking Somalien. Jamen, det er ikke for at skulle
retfærdiggør noget. Ali, men de var heller ikke særlig gode kollegaer over for mig. Kan du huske mit bror? Ja, ja. Ham, der lavede drive-by. Ja. Eller hvad? Det er da med shababs. Okay. Men Ejder, du har fucking med den fucking forkerte. Du har fucking med de forkerte, mand. Ja, du det kan jeg godt se. Mig. Du har fucking med alle sjabe, mand. Okay, du ja. Fucking, du har fucking med fucking ham. Du har fucking men med alle sjabe. Men I har taget min søn! Jeg vil have ham tilbage! Vi har kædet ham. Bor ham med igen. Hans eget valg. Jeg tror, at Shell har valgt at komme med her. Aldrig livet, han ville vælge at være sammen med sådan en flok. Ej, når jeg spørger lige, kender du din egen søn, eller hvad? Ud og en. Jeg har selv opdraget ham. Så burde du også vide, han er her. Ja, hvornår kom han ind i billedet? Efter min jeg skal høre det fra hans egen mund. Hvor er han? Hvor har I ham indespærret? Vi har ikke ham indespærret, Ejner. Skal jeg hente Frode? Okay. Hent ham. Hold i øje med Ejner. Det kan ikke passe. Prøv at høre. Okay. Frode er min søn. Jeg har opdraget ham. Han vil aldrig nogensinde gå rundt med sådan nogen som jer. Altså, der er ingen chance. Hvad skal det betyde, Ejner? I går rundt med macheter og hætteklæder, jeg ved ikke hvad. Ejner, jeg tror, du skal tænke det rigtigt om. Ejner? Det tog ikke særlig lang tid at vende ham mod dig, før vi havde fortalt alt det fucked up shit, du havde lavet. Jamen, Frode, Frode var sgu da med til at slå dig halvt ihjel ned på den strand. Jamen, var det ham, der stod med våbnet? Var det ham, der stitchet til politiet? Var det ham, der fucking proppet tjenke køleskabet og alt muligt og gav mig skyld? Nej. Men Frode delte samme holdning som jeg, Ali. Det er bare sjovt. Hvad laver han så her? Hvor er han? Så vis mig, hvor han er. Han er her jo ikke. Kan jeg få fat i Frode? Absolut. Jeg rækker til ham. Det kan ikke passe det her. De ligner en fornuftig mand. Nej, det her. Hvad laver du her? De kender også mig jo. Frode er på vej. Nej, Frode han ligger hjemme og ser mig. Teen Titans Go, som han altid plejer at gøre. Du siger, hvad det her? Kender os alle sammen. Nu stopper vi. Nu stopper galt. Må jeg ikke lige tage mig noget rigtig hurtigt? Yep. I alverden! Mig og Bianca. Vi har Frederik, så kryds på vores problem. Du og jeg, vi er jo gode venner. Det kan de ikke nænde at gøre mod. Det kan de ikke nænde at gøre mod, Frederik. Jeg ved faktisk altid ikke, hvad der skete. Frederik, det kan de ikke nænde at gøre mod med det her. Vi to er bedste venner. Det er der shippel, Ejner, men du får... Jeg hjalp dig, Frederik, med at løse den kontrovers, I havde med... Hvad hed du? Bianca? Nej, Bianca! Jeg hjalp dig med at løse den kontrovers, I havde med hende. Jeg var der for dig. Ejner, du har ikke ren smil i posten alligevel. Jeg troede, at du havde... apropos mel, jeg vil lige tage en bane op. Jeg skal også lige have en. Ja, det er absurd. Absurd! Ejner, hvor mange for den her bande kender du, Ejner? Jamen... Hvor mange har du fucket med? Ja, åbenbart for mange. Du skylder mig stadig 200.000. Nej, skylder du også penge? De sendte mig aldrig et bevis for, at de havde taget Allan. De har aldrig sendt mig et bevis. Jeg synes bare, du skal spytte de fucking penge op. Ja, jamen, ja. Penge. Jeg er lige blevet ansat som advokat. Jeg har ikke nogen penge. Du får en deadline. En deadline? Ja, jeg vil gerne få dig et gate. Jamen, jeg har ikke nogen penge. Lad mig se, jeg har 100.000 i mit navn. 25.000. Skal der ikke rippe et kontjob her? Mulle er på vej. Jamen, så skal jeg nok skaffe pengene. Mulle er på vej. Lad mig ringe til ham. Nej, du fucking lægger den telefon, mand. Han har sendt mig en besked. Må jeg læse beskeden? Han har sendt mig en besked. Hvad hvis jeg læser den højt? I kan se med. Se her. Han skriver. Hej far har været i gang med at tjene penge ind til familien. Håber alt går vel. Og der er et selfie af ham. Der kan I se, han arbejder. Han arbejder ned på Los Santos Customs. Læg det telefon. Der er beviset jo. I har fat i den forkerte. Det er ikke min søn. Sæt dig lidt i dig, der. Jeg går og tager mod Frode. Jeg håber, det her det får dig til at råde ind i, når du ser din søn. Hovedet ligger det, hvor ser Team Titans gå. Jeg ved nej, det. Nej, han gør ikke. Han kommer ikke. Han kommer ikke. Lige der. Skål, Thijs. Skål. Kig på ham. Nej! Se på ham! Nej! Jo! Nej! Han er med os nu. I den her familie. Fordi aldrig! Var skåret. I har kidnappet ham. Jeg kan se det på ham. I har kidnappet ham. Det har vi ikke. Sæt dig ned igen. Rode! Far? Rode, hvad i alverden? Far, hvad laver du her? Hvad laver du? Hvad laver du? Hallo, læg de våben. Hvor våger du? Læg de våben. Frode, nu tager du din far med herhjemme. Ja, dit orange med hjemme herfra. Du går da opdraget. Hvad laver du her? Er der fucket op? Hvad mener du med, han er fucket op? Det ved jeg ikke. Hvorfor har jeg kidnappet min far? Ej, der er shit over hjørnet. Frode, kig på mig. Hvorfor har jeg kidnappet min far? Hvorfor hælder du ud med halal?
Hvad? Og Ølfe! Jeg slog ham ihjel! Det er hele hjørnet, Ejner. Ejner, kom lige med over hjørnet. Så sender vi os herover. Godt mærkt, meget du lige får vidt på en gang, Ejner. Janka, hvad i alverden? Hvad har jeg nogensinde gjort mod dem? Jamen, de har heller gjort mig noget, men jeg har sgu ikke så meget. Så red mig! Vi må ud af det her! Jeg kan ikke redde dig, Ejner. Vi må snakke den her ud. Nu slipper du min far fri. Vi får styr på det her, det lover jeg. Ellers så er jeg done. Vis, hvad du kan med de strips der. Nej, hvad mener man vis med, hvad jeg kan med de strips? At fuck, I fik mig spidt ud af Amerika, mand. Det er fortid. Hvorfor er det stadig i fabler omkring fortid? Det er nutid. Jeg prøver virkelig at tjene penge til mig, min far og mit venskab, jeg har omkring mig helt her. Men at kidnappe min far er over stregen. Fuldstændig psykopater. Ja, men Alice, er det dem, du hænger ud med? Jamen, jeg bliver nødt til at tjene nogle penge til familien på en eller anden måde. Frode, du involverer dig i kriminalitet. Se på dem! Nej, jeg miner. Det er det eneste, jeg har gjort indtil videre. Lover de mig det? Det lover jeg. Til løgn. Hold kæft, Frederik. Frode, og jeg skal de vil have 200.000 af mig. I får ikke nogen penge. Jeg kan godt lide dig, Bullet. Jeg skal nok give jer de penge. Nej, du skal ikke give nogen penge. De bliver nødt til. Var det kun 25.000? Hvorfor er det blevet 200.000? Nej, det er 200.000. Det er Frederik, der kører på et eller andet med 200.000. Frederik, hold de kæft, Ben. Han skylder mig 200.000. Hold de kæft, du får 25.000. Okay. Prøv at høre. Det her er meget større end 200.000. Det ved jeg godt. Det her, der sker lige nu. Hvad hvis jeg sender det, jeg har? Jeg har 114.000. Du skal ikke sende nogen fucking penge af dig. Men Mulle, du er lovet for din far. Jeg er ikke lovet for min far. Jeg troede, du var hjemme og sætte Team Titans Go, som de altid gør på det her tidspunkt. Jeg har været nede af mine og tjent penge. Jeg har faktisk fået en bil, en rigtig sej øs. Det er stolt over, Frod, men dig. Hvad i alverden laver de så her? I sådan et skummelt område? Mulle, prøv lige. Jeg har været nødt til at prøve at se, om jeg kunne tjene penge, ligesom i gamle dage, vi gjorde. Han har prøvet at gå sin egen vej. Ligesom i gamle dage? Ja, kan du huske det? Selvfølgelig kan jeg huske det. Frod. Ja. Og det har jeg prøvet. Men der var også en tid før dig, Brode. Før jeg adopterede dig. Mand, der står bag dig, Ølfe. Jeg slår ham ihjel, for jeg ved ikke, hvordan han stadig står her. Det er hugt, det. Alt det blod. Mand var jo død, troede jeg. Jeg kender ham kun kort. Mulle, jeg kan godt lide dig. Det er fucking gage, det der, du gør lidt op. Du svarer sig igen. Jeg kan godt lide det, mand. Ja, fordi at jeg holder meget af min far. Han er min familie. Det forstår vi godt. Mulle. Du må gerne tjene din far. Så lad jer os gå nu. Der er ikke noget. I er flot til at gå. Kom, far. Så hygge jer, Mulle. Få se den film sammen eller et eller andet. Okay. Mulle, inden vi går. Ejder, er det, du bliver det der hurtigt. Mulle, bare kom. Nej, hvad så? Kom så. Mulle. Nej, kom herover. Mulle, hold dit kæft og kom herover. Mulle, gå lige med ham. Mulle. Jeg synes, det er fint nok, alle hører det. Mulle. Ja? Jeg skal spørge dig med. Du spørger bare. Er du gården? Jeg er gården. Vil du stadig her? Jeg passer på min far, og jeg vil gerne ud nu. Spørgsmål bagefter. Spørgsmål bagefter. Jeg vil gerne have ham ud nu. Vil du være sød? Jeg skal nok svare på dit spørgsmål. Jeg vil gerne have ham ud nu. Vi skal have telefonen. Ja, naturligvis. Naturligvis. Jeg skal ikke sige dig til politiet. Ligger det? I orden. Og jeg håber, at I heller ikke du siger det. Jeg ser ikke noget af det her. Jeg gør alt for at kunne passe på min far. Og du ved at lige så godt som mig, at du tjener fucking mange penge ved at lave det her. Jeg er min og gør alt muligt andet spændende. Og Ejder. Det er vigtigt. Ja, halal. Ejlig. Ja. Ejder, ved du godt, hvor meget dit søn har gjort for at skaffe penge til dig og Yacho? Det her, det var en fucking chest. Bullet. Hvad har de gjort, Frode? Er det her, de har de penge fra? Jeg tror, du... Nej, jeg har selv arbejdet for dem. Okay. Jeg kan ikke bare gøre det alene. Jeg bliver også nødt til at have nogle mennesker, jeg ligesom kan læne mig op. Hvis nu jeg skulle komme i problemer... Så det er dine venner, som de er rigtig glade for? Kan jeg forstå, eller? Ej, da det, der sker, hvis Bulle kommer med problemer, så har vi et tryk. Ja. Og lige med fucking Bulle... Vi har Bulles tryk. Jeg bliver glad for at sige det her, men jeg kommer også til at din ryg. Det er din far, det er din kød og blod. Jeg respekterer familie.
Det, du har vist i dag, Mulle, det er fucking fedt. Okay, okay, okay. Af hjertet, tak. Tak. Og undskyld. Undskyld for alt, jeg har gjort det. Undskyld, halal, for at sende dig ud af Amerika og fyre dig og slå dig halvt ihjel på stranden. Ølfø. Undskyld, fordi jeg slog et økseblad lige ned i nakken på dem. Ja. Det er pragtfuldt, de stadig står. Jeg ved ikke, hvordan det kan lade sig gøre. Jeg undskylder af hele mit hjerte. Jeg mener det. Jeg ønsker ikke at se dig dø, Ejner, men jeg håber, du rådner lidt op indeni. Ja. Hvad gør der blevet? Ejner, jeg har også noget til dig, hvis du lige samler din... Du gør det fucking rigtigt, Bulle. Samler din telefon op igen. Du for at du sættede min mors røvbilleder. Jeg tænker bare, at Mulle, han skal tage sin far, og så kommer afsted. Okay. Jeg skal lige vide, hvem har billeder af Frederiks mors røv, og hvor kan man få det hen. Nå. Lad os putte med jer. Ja, kom væk med jer. Vi ses, Anna. Ja. Okay. Jeg ved, det er meget bedre end internettet, det her. Jeg vil gøre alt for dig, far. Jeg prøver virkelig mit bedste. Work it. Men det er hårdt nogle gange. Work it, girl. Og uden dig, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det her, det er overvældende. Skal vi? Jeg havde tvivlet på dig, Frode. Og jeg ved godt, at min opbringning og min fortid... Jeg ved godt, at jeg til tider har været en mærkværdig far. Jeg ved godt, at min måde at opdrage på har været... ikke optimal. Men jeg håber, at de ikke ser mig for at være en dårlig far, og jeg håber, at de kan tilgive mig for alle de slag, jeg har givet dig, og at vi kan... Jeg havde ikke regnet med, at det var den her vej, du ville gå i livet, Søndergaard. Jeg har altid haft dig på slæb. Det job, jeg havde, det er det job, du havde. Nu går du din egen vej, Frode, og det er... Det er pragtfuldt. Det er pragtfuldt, jamen, Frode. Ja, jeg vil gøre alt for at få Flottenheim og familien til det bedste. Og det har jeg prøvet hele tiden. Det er glad for, jeg elsker dig, far. Det er glad for, Frode. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig, søn. Det gør jeg. Jeg elsker dig. Du er den bedste far, man kunne få. Det er glad for at høre, Frode. Det er 100% gengæld. Jeg håber virkelig, at jeg kan hjælpe så meget, jeg kan med dit advokatarbejde, mens jeg prøver at sørge for os begge to på... Frode. Glem alt om det. Det her er meget bedre, end jeg nogensinde kunne have regnet med, at de kunne klare dem. Er det virkeligt? Frode, jeg har selv været der i mine unge dage. Hvad fanden tror du, jeg gik og lavede, da jeg var til din alder? Noget, der var langt værre end det her. Jeg stod og rørte de store tynder og lavede metamfetamin i store baner, og jeg ved ikke hvad. Frode, jeg har slået folk ihjel. Ja. Mange. Ja. Jeg har slået flere mennesker ihjel, Frode. Men det er fortid. Det er fortid. Frode, jeg er stolt af dem. Tak. Jeg må gå. Ja. Og jeg elsker dig. Så tror jeg, det er bedst, at jeg fokuserer på mit arbejde, og så må du fokusere på dit, og så håber jeg, at de kommer noget til. Ja, så må vi lige komme i kontakt her og der, og lige få snakket og hygget sammen, som vi plejer. Absolut. Okay. Vi ses. Pas nu på dig selv, ikke også? Ja. Og til jer. Tak og undskyld. Det er Ejner. Ja, ja. Du har brug for det hjælp nogle dage efter dig, ikke? Ikke bare tyve med at ringe. Skal jeg der for dig? Okay. Og så, hvad var det, I hed? Jeg er 38, men. Nå, alt er okay, Kelly. Der? Okay. Jamen, det er fikset nu. Tak for hjælpen. Vi ses. Ikke nogen problemer. Thank you.
Tak. Så det, ja, ja, gør du det, og så kører far hjem, og ja, er lidt sent det, ikke også? Ja, så, så ja de må, jeg elsker dig. Ja, ja, min dag, jeg, ja, ja, jeg elsker også dig, min dreng. Jubiii!